Vi bød velkommen til årets erhvervslivsprisuddeling. En aften, hvor vi hyldede de virksomheder og ildsjæle, som gjorde en forskel i vores lokalsamfund. Som erhvervsdirektøren selv sagde, længe set frem mod den her dag, og det er en stor glæde at byde jer alle sammen velkommen. Vi fejrede innovation, engagement og samarbejde, og det var netop det, vi oplevede den dag. Mens vi fejrede erhvervslivet, pegede borgmesteren på nogle af de udfordringer, vi stod overfor i kommunen. Nemlig mangel på arbejdskraft. Det drejer sig både om faglært arbejdskraft, hvor arbejde... Og det lokale engagement stoppede ikke her. Det blev også tydeligt i sportsklubberne, hvor fællesskab og sammenhold skabte styrke. Som TMT håndbold sagde, der er også nogen, som ikke støtter os, som også sidder nede i salen. Jeg kan kun opfordre jer til at gå ind i det her sammen med os. Vi mener det faktisk, når vi siger, at sammen er vi stærke. Det her er ikke bare et spørgsmål om, at vi har en håndboldklub. Det er et spørgsmål om, at vi repræsenterer en egen. Og det kan vi ikke uden jer. Det var netop det, erhvervslivsprisuddelingen handlede om. At fejre fællesskab, innovation og engagement i vores region. Tillykke til alle vinderne, men ikke mindst til alle jer, der var nomineret. I gør et fantastisk stykke arbejde. Tak for jeres indsats, og vi glæder os til at se jer igen næste år.